Mit navn er Jan Bjerre, og jeg er parterapeut. Jeg har lovet dig en lille opstartsvideo til at komme i gang med processen, inden du begynder i parterapi. Forestil dig, at du møder en mand ude på gaden, der råber efter dig. Du eddermame røret. Hvordan vil du reagere? Jeg tror, jeg vil reagere med et ja, rysten på skulderen og ikke kommentere det, så går det jo nok. Hvis nu det er din gode ven, der siger det samme til dig, hvordan vil du så reagere? Måske med et hey, hallo, hvad handler det om? Forestil dig nu, at det er din partner. Så bliver reaktionen måske noget anderledes. Hey, sådan skal du ikke tale til mig. Måske det er der, vi starter. Behandle vores partner som vores gode ven. Der, hvor vi kan sige, hey, hallo, hvad handler det om? Lige have en overbærende. Og når vi hører halloet, lige falde ned og sige, det handlede bare om. Så er vi i hvert fald kommet langt. Så måske skulle det være det, der er i fokus her de næste stykke tid, indtil I kommer i gang med processen i noget parterapi. Ses vi?